Vi har stillet nogle spørgsmål om terror og islam. Vi har tænkt os at stille de spørgsmål til elever og andre personer, for at vide, hvad de tænker, når de hører islam, og hvordan de forbinder islam og terror. Vi har nogle spørgsmål, som vi godt vil ud at stille folk. Og det spørgsmål, det er, hvad tænker du, når du ser islam i nyhederne? Og hvad tænker du, når du hører ordet islam? Forbinder du islam med terror, og hvorfor? Det er det, vi godt vil ud og stille folk og finde ud af. Hvad tænker du, når du ser islam i nyhederne? Det kommer an på, hvad det er, fordi der er jo mange islamske, der er gode. Og så er det jo, som man siger, altså et fåtal, der ødelægger for andre. Og dem, der ødelægger, dem bryder jeg mig i hvert fald ikke om. De skulle bare sendes hjem igen. Hvad tænker du, når du hører ordet islam? Sådan direkte ikke så meget, fordi altså, islam er jo en tro, og det skal de også have lov til at have, hvis de behandler den ordentligt. Forbinder du islam med terror, og hvorfor? Nej, det er igen det samme, som jeg sagde før. Altså, Hvad tænker du, når du ser islam i nyhederne? At det bliver meget udstillet på en meget upassende måde. Der er rigtig, rigtig meget fokus på de negative sider af islam, synes jeg. Hvor jeg sidder sådan lidt, det er jo ikke realistisk det der. Det er jo en lille bitte procentdel af den i forvejen faktisk, en forholdsvis lille procentdel af muslimer, vi har i Danmark, som er så ekstreme. Hvad tænker du, når du hører ordet islam? På en religion, på lige fod med jødedommen og kristendommen. Forbinder du islam med terror, og hvorfor? Jeg har lyst til at svare nej, men et eller andet sted så jo, det kommer man jo til, fordi medierne igen udstiller det, islam som de nu gør. Og nej, umiddelbart så er det allerførste, jeg tænker, når jeg hører ordet islam, slet ikke terror. Men et af de første ord, jeg hører, når jeg hører ordet terror, det er højere ekstremistiske islamister, der flyver fly ind i et World Trade Center. Hvad tænker du, når du ser islam i nyhederne? Altså jeg tænker, når jeg ser islam i nyhederne, så bliver de meget sådan de bliver meget nedgjort, og som om, at det er et dårligt folkefærd. De skal ikke være her i Danmark, og der har jeg en lidt anden holdning. Jeg synes, at alle har lov til at være i Danmark, og alle har lov til at komme i vores land. Der er bare nogle regler, man skal indrette under. Jeg tror, at fordi at islam, eller dem, som kommer fra Pakistan, eller alt muligt, de er blevet nedgjort lidt. Det er fordi, at, nu siger jeg lige ud af min pose, at vi har nogle unge gutter, som kommer ind i det forkerte samfund. Og når de kommer ind i det samfund, så sker der nogle ting, som ikke skal ske. Altså en masse kriminalitet. Og så begynder vi danskere at hade på dem, og så hader vi på dem, og vi hader på deres familie, og alt hvad de har. Men jeg ved så også, at når sådan en som lille Ibrahim, og han kommer hjem til sin mor, og er 18 år, og stadig bor hjemme, så er han så fuldstændig efter bogen. Han er det sødeste person, du kan finde på jorden. Så jeg tror, der er et eller andet galt, som man skal finde ud af. Men ja. Hvad tænker du, når du hører ordet islam? Når jeg hører ordet islam, så tænker jeg Koranen. Og så tænker jeg folk, som er blevet stødt over ingenting. Folk, som vi hader over ingenting. Folk, som går med tørklæder, som Pia Kjærsgaard ikke kan lide. Ja. Forbinder du islam med terror, og hvorfor? Så skulle jeg jo sige nej nu, fordi så skulle jeg ikke svare på noget. Men altså, jeg forbinder mig ikke med terror, men de fleste vi hører om og ser, det er jo mørke personer, eller dem fra syden af, som man hører lave det her terror. Men det kunne lige så godt være dig og mig, som har lyst til at lave terror. Men jeg tænker, at terror, det er en ond handling, og det er noget, der skal stoppes med ond handling.